Varme Colombia. Når du tænker på Colombia, hvad tænker du så på? Strande, mad, kunst, kaffe, måske Shakira? Jeg ved med, at du ikke tænker på de børn, der dagligt ikke kan komme i skole og flygter hver dag. På grund af den borgerkrig, der er foregået i landet i over 52 år, lever mange i fattigdom. På papiret er konflikten overstået, men folket lever stadig præget af de såkaldte guerillagrupperinger, som kæmper mod regeringen. Konflikten påvirker især børnene i Nordcolombia meget. Flere børn flygter dagligt fra sted til sted, og kun 70% af landets børn går i skole. Colombia er meget fattigt, så mange børn har ikke penge og ressourcer til at gå i skole. Her hos ELC vil vi lære dem alt fra matematik og spansk til billedkunst og geografi i form af spil og lege. De børn, der ikke har ressourcer, kan dermed lære ting selv eller med sine venner og voksne. Vi har valgt den løsning, da den er perfekt til de mange børns situation i Colombia. Vi håber, at vores produkt kan hjælpe de mest udsatte børn i Colombia med at lære både boglige ting, men også lære ting om deres egen kultur.